Hej, jeg er fra FixMe, og i dag vil jeg vise jer simple, men effektive øvelser til en ankelskade. Husk at stoppe, hvis I får ondt, eller der er ubehag i anklen. Lad os komme i gang. Vi skal starte med noget opvarmning, så de to første øvelser skal vi bruge en kasse eller en stol, vi kan sidde på. Den første øvelse, det er ankelcirkler, og det er, hvor du kører din ankel rundt i en cirkel i 30 sekunder. Og når de 30 sekunder er gået, tager du den anden vej. Den anden øvelse til vores opvarmning, det er, at vi skal køre hælen med foden opad og strække den. Og det gør vi også i 30 sekunder. Og den sidste øvelse i opvarmningen, det er, at jeg starter med at gå på tæerne i 30 sekunder, og så går jeg på hælene i 30 sekunder. Nu skal vi så til den første øvelse, og vi har taget et par varianter med i forhold til, hvor skadet du er og hvor meget du kan. Så den første og nemmeste er, at du står på det skadede ben, og så står du bare her, og så kigger du lige ud, og så står du bare på den skadede fod. Hvis det her det er for nemt, så kan du lukke øjnene, og så hvis det også er for nemt, og du ikke rigtig føler noget, kan du finde sådan en her, eller en måtte, eller sådan noget, hvor du så går op, og det gør det så lidt sværere at stå. Og der kan du så også lukke øjnene, hvis det bliver for nemt. Nu er det så den næste øvelse, og der skal du bare bruge et gulv, og der skal du så bare gå op på tær, og ned igen. Op på tær, og ned igen. Og det gør du 10 gange 3. Husk, det skal være meget kontrolleret, og du skal have rigtig god balance. Den næste øvelse skal du bare bruge en væg, og det er hvor du strækker den ud. Så du sætter hælen i, og så tæerne herop, så der ligesom er en vinkel. Og så læner du dig så forover, så du ligesom får stræk i lægen og ned i anklen. Og det gør du så i 3 gange 30 sekunder. Den næste øvelse skal du bruge en elastik, og den har jeg så sat fast til en pæl. Og så skal vi så lave 2 øvelser. Og det er, hvor du tager den fast på din fod, sidder på en bænk eller en kasse, og så tager du den så indad. Og her husk, at man også skal være rigtig kontrolleret. Og så den anden øvelse, der går du om på den anden side. Så du rykker en kasse eller en bænk. Og så tager du den udad i stedet for. Så du kører udad. Og det gør du så 3 gange 15 til hver side. Det her, det var en nem overskuelig genoptræning til din ankel. Og vi ses igen i næste video. Hej hej.